Hej, velkommen til Flemmings Lækkerier. Jeg har fået den gamle med i køkkenet igen. Det er jo dig, far. Det er mig, ja. Ja. Og det her, det har vi jo glædet os ubeskriveligt meget til. Vanvittigt meget, det. Det er ikke slanger, det her. Det er ikke slanger, nej. Det her, det er ål. Ja. Og vi skal have det, som vi i hvert fald hernede jo kalder satål. Ja. Og satål, prøv lige at forklare, hvad det er, satål det er. Satål i Sønderjylland, det er ål, som man er blevet mæt. Man er sat af de ål, man kan spise med. Og i Nordjylland er det, der er der, og du kan have så meget, du kan spise, sagde man deroppe. Ja. Men hernede er det satål. Ja. Ja. Og det er det, vi skal have, satål. Og der er jo, altså der er mange måder at lave det på, men der er kun én rigtig, og det er den, vi gør i dag. Ja, det er det. Og de er fint renset. Ja, de er gjort klar for fiskemanden. Fri for blod og indvold og det hele, de er gjort klar. Jeg har engang været med til at flå ål. Det er noget frygteligt, når de snor sig om arme og hænder og det hele. Det her, det er jo lidt en arbejderbej, for det er jo... det er opdrætter ål. Opdrætter ål, ja. Og det er jo, fordi ål er fredet. De er fredet, de må ikke fanges nu her. Nej. Nej. Og dels det, og dels så dem, man kan få fat i, som er vildfanget, hvis man kender nogen, så er de så store, at de... De er ikke velegnet til at stege. Til stejning, nej. Det er de her, for de er jo simpelthen ikke større end noget. En tommelfinger. En tommelfinger. Ja. Ja, lad os holde os til det. Ja, lad os holde os til det. Ja. De skal i vand nu. Nej, det skal lidt salt. Drys med lidt salt, ja. Og træk lidt og blive lidt renset. Og den må udenpå. Nemlig. Så skal de skæres i stykker og krydres og steges. Det er så enkelt. Så nu, hvis du putter dem op i, så skal jeg lige have vasket mine små fingre her. Så ikke det hele, det kommer til at smage eller lugte af ål. Ej, de er godt nok også fine. Ja, det er de, hva'? Må vi bruge den til at tørre fingre? Ja, hvis du har skyllet dem. Nå. Ellers kommer jeg vaskemaskinen til at lugte en hel uge. Alt. Godt. Så vi drysser lidt salt hen over ålene. Ja. Kan du lige vrage i det? Jo. Jeg vrager lige i dem. Og det betyder at rode rundt i dem? Ja, jeg så sidst, havde du besøg af hende, den sønderjysk karkugle. Ja. Hun vrager dog lidt rundt, kunne jeg se. hun snakker sønderjysk. Hun snakker sønderjysk. Vældig underholdende. Ja, man kan jo, altså, man kan faktisk godt forstå, hvad hun siger. Ja, ja. Det vi kan da i hvert fald. Selvfølgelig kan vi det. Nu skal de salte lidt, og det er været en kvarters tid. Ja. Ja. Helst en time, men det er også fint, ja. Så et kvarter, det er nok nogen, de gør det slet ikke, men vi kan godt lide, at det er... De skal lige salte. Skal de faktisk skylles? Skylles, ja. Og så skal de op og skæres. Rulles i en blanding af rasp og rugmel, lidt salt og peber, og så skal de steges på panden. Ja. Så skal de siden i ovnen, men det vender vi lige tilbage til. Det gør vi. Ja, far. Så, så er de saltet. Så har de saltet et godt stykke tid, faktisk så længe, at vi har nået at blande... Prøv at mærke, hvor dejligt de dufter frisk nu af hav, efter at det er kommet salten af. Det tager der fiskesdugt, lugt. Det er som at stå i hvide sande. Ja, det er det. Eller type orange. Ja, det er det. Men nu, same. Ja, well, same. Vi fik jo ål, det fik vi, når vi var oppe ved Johanna og Fritz i Vinderup. Ja. Og det var ål fra Limfjorden. Ja. Eller hvor delen i nu er fra. Det var fra Limfjorden, ja. Og der kommer altid de her minder op, når man skal have stegt ål. Ja. De er desværre ikke mere nogen af dem. Så, Jeg kan fortælle, når vi kom på ferie op, så står Fritz og Johanne allerede og stegt ål, når vi kom i gårdspladsen. Ja, det var dejligt. Og nogle gange tog han så mange smagsprøver af det, at han var mæt, inden vi kom til bord. Fritz, han var sådan lidt en speciel onkel, lidt nørdet. Nogle gange kunne man lide ham, og nogle gange så kunne man godt lide for mig der. Men han var en herlig mand alligevel. Ja, han var jo mest en del flink og rar. Ja, og han var produkt af det sted og den tid og det hele. Simpelthen. Det ja. Simpelthen. Op fra Gettel Rem, som det hedder. Se her, der har vi blandet rugmel og rasp i forholdet 2 dl rasp og 4 dl rugmel. Så er der salt og peber i, og det er sådan lidt på gefyl. Der er vi tilbage ved gefyl. Det må I snart have lært. Altså, det er sådan lidt, som man tænker, så nu er det nok fint. Nu har vi ålene her, de skal lige... den er skismæk helt død, den her. Nej. De skal lige udvandes en lille smule, eller i hvert fald skylles bare. Og så kommer de over til slagteren. Nu dufter det godt. Hvor store vil vi have dem? Sådan her? Ja, sådan lige... Ja, en god mundfuld.
Ej, de er faktisk fint gjort i stand, dem her. Det er de godt nok. Ja, det er de. De er rigtig fine. Tager lige det værste vand væk, så kommer de op og ligge her. Og det er jo sådan, når man er ved at være mæt, så et halvt stykke til sidst, det sætter man og spiser med fingre til sidst, fordi man kan bare ikke få nok. Og det er det, det hele handler om. Ja. Det er jo egentlig, altså et eller andet sted lidt, en lille smule madsvineri, det ved ikke, man kan kalde det. Men man spiser i hvert fald, så man ikke er i tvivl om, at man er... Nej, men det hører jo også op af sig selv, for man kan ikke have det derovre af det. Nej, det kan man ikke. Man kan have det 2-3 gange om året, mere kan man ikke have det, for så bliver det for meget. Og så er der jo faktisk en meget, meget, meget vigtig ting, vi har glemt at sige, man skal sørge for at have købt hjem til det her. Og det er altså snaps. Flemming, vi er nødt til lige at stoppe. Stop. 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 Snaps. Snaps, ja. Tillykke med dit 1-års jubilæums. Nej. I lørdags. Væsko. Sådan. Men jeg og det skulle have været en jubilæum, men brusen er ikke så assorteret til de her jubilæum. Det er ikke jubilæum. Så det blev en eksport i stedet for. Nej, var det fint. Tillykke. Og det skal, for. Og de skal sejle i snaps, de ordene. Ja, det skal de. Nej, det er på grund af jubilæet. Ja, ja. Ah, hvor er det smukt. Og der skal selvfølgelig også øl til. Det skal der. Ja. Sådan. Ej, det bliver altså fantastisk. Det kan jeg mærke allerede nu. Ja. Det, så fortsætter vi lige. Det var meget vigtigt. Jamen, jeg troede sømme at gå et eller andet galt her. Og det her, den mængde ål her, den passer lige til 2 mand. Ja. Det gør den. Ej, vi er lidt flere. Flere, ja. Det er svært at sige, hvor meget man skal beregne per mand, fordi det afhænger lidt af, hvem der kommer. Altså, jeg har hørt om nogen, der har lavet ål til folk, hvor de har købt så mange, fordi de troede, at nu kommer nogen, der kunne spise ål, og så sidder de og tykker i 3 forkølede stykker. Ja, men det er heller ikke helt lige med, hvordan man steger ål. Altså. Nej, det er det ikke. Nej. Og det er noget med, at benen skal jo ligge rundt om et tallerken. Ja, man skal simpelthen lave sådan en cirkel rundt ja. I kanten af tallerkenen. Hvis man så er rigtig hardcore, så laver man et kryds indover. Ja. Og det er jo af de ben, altså det er jo af, hvad skal man kalde det? Ja, de ben, der er i. De ben, der er tilbage, ja. Ja, for det skal stege sådan, så de slipper af benen uden problemer. For ellers er de stik forkert. Men nu får de i hvert fald rugmel, som I kan se her. Jeg kan lige tage, i stedet for at stå og rode i dem. Tænk hvis Limfjordens vande. Undskyld, jeg blev lige lidt nostalgisk. Ja. Det er simpelthen, altså... jeg vil sige, da vi gik i gang med det her, der var der en duft i køkkenet. Nu er det ligesom afløst af, nu lugter det, som det skal. Ja. Nu lugter det lidt af hav. Hav. Jeg har jo fingre i det alligevel. Nå. Ja, det har du. Jeg tænkte, at lige vil hjælpe lidt. Ja, så fint. Det var det. Høj, de er godt nok friske. Ja, det er de. De springer endnu. Bare de nu ligger stille på panden. Kan du ikke den historie om ålen? Nej. Var det H.C. Andersen? Det var en, der skrev om ålen. Man må sno sig, sagde ålen. Ja. Så blev den lagt på panden, så sagde den, man må sn... Mere fik ålen ikke sagt, for så var den død. Har du aldrig hørt den historie? Nej, det har jeg ikke. No. Men jeg har heller ikke gået lige... Altså. Du har da gået i skole, har du ikke? Jo. Nå, jeg var der et par dage der. Ja. Det var jeg. Men det her, det har nok været i, da I har i dansk. Det er ikke sikkert, du har været der den dag. Nej, det er ikke sikkert. Men ved du så, hvad det er for et dyr, der brækker sig, når den skal sige sit navn? Nej. Ærgh! Det er jo en fisk. Det er jo en fisk. Nå, nu må vi hellere. Det klipper du væk, gør du ikke det? Nej. Nej. Det er autentisk. Nå, nu er vi jo der, hvor ålene skal steges. Hvad er klokken? Den er 20 i... passer fint. 20 i stegetid. Ja. Så nu... skal vi lige forklare, hvordan man gør, fordi det er sådan lidt besværligt at filme det, så jeg tager nogle klip, der kommer ind og ligger her, hvordan man steger de ål her. Men det er fedtstof på panden, og
bruger Bezel. Vi bruger Bezel, men ellers så bruger man smør og rapsolie. En blanding af de to ting. Så kan smøret bare tåle at blive varmt så godt op, når det er rapsolie. Så bliver det ikke helt så branket. Og rapsolie i stedet for olivenolie i hvert fald, fordi rapsolie det kan tåle den her varme, som det får, når det steger. Så vi skal have gjort den panden klar, og så skal vi i gang med at stege op. Ja. Nu går jeg sådan lidt efter at tage de tykkest først, så de steger nogenlunde ens. Det er jo fordi, de skal være lidt sprøde til sidst, at vi har både rasp og rugmel i. Vi skal have en god varme her til at begynde med, for ellers bliver kødet sejt. Det får lidt varme på til at starte med. Og det er jo mest for kuløren faktisk. Ja. Hvad skal man sige, for skorpen, ikke? Jo. Fordi det bliver bagt færdigt ind i ovnen. Ja, det gør det. Så det bliver helt møre. Så benet skal kunne slippe uden problemer. Så stiller jeg altså lige lidt ned. Så. Så tager du med, og så stiller du mig simpelthen på højkant. På højkant, ja. Så kan det en del fedt kan smelte fra dem, så vi får... For det er jo en fed fisk. Så smelter en del af fedt fra, når vi sætter dem i ovnen. Og så er det bare at blive ved sådan, indtil man ikke har flere ålestykker. Ja. Så far, nu er alle ålene stegt. Så skal de i ovnen. Og de er gyldenbrun. Ja. Så skal de i ovnen have været færdige. Og de skal have en god halv time ved 150-60 grader. Ja. Og vi sætter dem lige ind til at starte med ved 100 grader. Og det er simpelthen fordi, vi skal... Vi skal blive lidt sultne nu. Ja. Vi skal lige have lavet persillesauce. Ja. Gjort ved. Så er vi nået til det næst vigtigste. Det vigtigste står i ovnen, det er ålene. Og de er sådan ved at svede færdigt derinde, kan man sige. Og hernede i gryden, der har jeg smeltet smør. Mængden er rigtig svær at angive. Jeg har brugt næsten 200 gram smør. Så det er altså, det er noget, der rykker. Så skal der mel i. Og igen, svært at sige. Man skal røre det op til sådan en melbolle. Rør det op eller ned, det må du selv om. Så det her var ikke helt nok. Så hjælp det på det. Sådan. Så skal det lige stå her i sådan et lille minuts tid. Det skal lige sådan svætses med her, eller brune med. Eller netop ikke brune, det skal bare lige stege med. Så lad os sige det på den måde. Men det må selvfølgelig ikke bruge, og det samme gælder smøret. Man må endelig ikke bruge smøret, inden man begynder at putte mel i. Det er meget vigtigt. Og inden man kan lave sovs, der skal man have gang i kartoflerne. Altså kartoflerne skal koge, fordi det vand, det skal her i. Ikke det hele, men indtil vi rammer konsistensen. Så skal jeg lige have lidt mere mælk her. Ja, det gik ud over kameraet, sådan er det, når han kommer for tæt på. Nu rører vi lige det op, og så herover har jeg fløde stående. Vi skal lige have det op og blive til en tyk masse her. Det er på vej, det kan man mærke. Og lige om lidt, så vil det blive fyldt med klumper, det skal man ikke tage sig af. Man skal ikke stå og blive chokeret og tænke, gud, nu har jeg lavet en klumpesovs, fordi det kommer man ikke til. Det handler bare om at piske igennem her. Og det er jo fordi, den tykner og samler sig til det, der lige om lidt bliver sådan en rigtig sej masse. Det kan I se, det gør nu. Så forsvinder klumperne også. Så bliver det simpelthen sådan en melbolle her. Så tager vi noget vand herover fra kartoffelgryden.
Og det rører vi så ud i den her melbolle her. Og jeg ved godt, at det undervejs ikke ser sådan super lækkert ud, men slutresultatet, det garanterer jeg derfor, det er godt. Vi hælder resten af det her i. Så skal vi have noget mere vand i. Og med vand, der mener jeg selvfølgelig kartoffelvand. Og det lyder mærkeligt, fordi faktisk så har jeg en eneste gang lavet persillesovs uden kartoffelvand. Og den bliver simpelthen ikke på samme måde cremet. Så det der vand, det gør altså et eller andet til, at sovsen den bliver cremet og lækker. For alt andet, det gjorde jeg nøjagtigt lige sådan. Jeg havde bare ikke noget kartoffelvand. Og så kan man altså ikke lave en ordentlig persillesovs. Længere er den ikke. Jeg kan i hvert fald ikke. Se, nu er vi der, hvor den sovs her, den kan klippes i stykker og lægges på kartoflerne. Det skal den ikke. Den skal jo... Den skal altså være lidt mere... Der skal noget mere sludret mælk i. Og det kommer der også. Nu skal vi lige have det til at boble. Det begynder der. Så er vi faktisk ved at være der. Som I kan se, så er konsistensen blevet noget mere sovsagtig. Nu handler det så om, at den skal koge i hvert fald et minuts tid. Og med koge, der mener jeg altså, at vi lige skal have den op og boble her. Det er vigtigt, at man husker at røre i den. Man vil helst ikke have det brænder på. Og kan det sørge, at der ikke var længe mere. Sådan. Nu er vi tilbage lige om lidt, når sovsen den har kogt i et minuts tid. Og så skal vi have persille og salt og peber i. Se, nu har den kogt godt i lidt over et minuts tid. Så skruer vi lige en lille smule ned, så vi kan styre det igen, uden at det brænder på. Så skal vi have salt i, og der skal jeg lige skubbe til kameramanden en smule. Og der er jo lidt salt i kartoffelvandet i sagens natur, så derfor er jeg lige lidt forsigtig med, hvor meget jeg putter i fra starten af. Så skal vi have noget peber i. Og der må den godt få sådan lidt til den rundhåndede side, det sker der ikke noget ved. Uden at det dog skal blive en pebersovs. Og det der godt kan ske her, det er, at peberen sætter sig herude i kanten, i sådan en rand, der kommer. Det vil vi ikke have, så den sørger jeg lige for at få kørt med ned. Og så er det på tide lige at tjekke både konsistens og smag her. Den kan godt tage lidt mere salt. Og så skal vi have det i, det hele handler om. Og det er frisk hakket persille. Man kan altså også bruge frossen. Det har jeg ingen religion overfor. Så der gør man bare, hvad man sådan lige synes. Og nu tænker du nok, hold da op, det er meget. Og ja, det er det, for der skal rigtig, rigtig meget persille i. Hvis man vil have den her award-winning persillesauce, og det er den lidt, fordi min niece, hun er så vild med den, at hun har bedt om at få at vide, hvordan man laver den her persillesauce. Og det kan hun så se nu. Faktisk så har hun spist så meget engang af det, at hun måtte lave strækøvelser på græsplænen, efter vi havde fået stegt flæsk med persillesauce. Og hun er ellers ikke en stor pige, sådan i omfang. Men her har vi, og så meget persille skal der altså i en persillesauce, hvis du spørger mig. Så er det på tide lige at smage til igen. Og den er lige skabet. Så det vi skal nu, det er simpelthen at vente på, at kartoflerne er kogt færdige og møre. Og så er det spisetid. Kan jeg jo lige rydde lidt op imens. Så far,
Nu skal vi have en ordentlig fløjt med Ål Flemming. Sådan snakkede Fritz. Sådan snakkede Fritz, ja. Ikke mere om Fritz, nu skal det handle om Ål. Ja. Og anret det her, det kan næsten ikke betale sig, fordi det skal jo spises hurtigere, end man kan nå at hverken gispe eller gab. Ja. Men nu ligger vi lige et par ål her. De er møre, og de slipper helt sikkert fra det gør de. Benene. Det gør de. Og så skal vi have noget kartofler. Ja. Og de skal selvfølgelig være kogt godt møre. Sådan. Ikke for galt, fordi man skal virkelig, man skal kunne have nogle ål. Og vi hører til dem, der vil have kartofler med persillesauce. Men der er også rigtig mange, der vil have stuet kartofler. Men vi kan godt lide det der. Bestemt, fordi Flemming han er rigtig god til at lave persillesauce. Og det skal meget til, før jeg beroser Flemming. Det skal i hvert fald. Det er faktisk rigtig nok. Ja. Det skal en del til. Og hvem er det til, det der, den lille smule det? Jamen, jeg regner med at give dem til mor. Nej. Nu skal vi lige have, fordi jeg både spiller og gør vi her, det er jo fantastisk. Der ligger en kniv på gulvet, så pas lige på, hvis du går den vej rundt. Sådan. Sådan. Yes. Se. Mine damer og herrer. Stegt ål, persillesauce, kartofler, så behøver man ikke andet i livet. Jo. De skal svømme. De skal svømme i snaps. De skal svømme i snaps. Ja. Det vil vi skåne jer for her på filmen, for det er noget med, hvor gammel man skal være, når man må se den og sådan noget. Ja, nemlig. Og en ting er helt sikkert, vi er ikke tilbage om nogle timer, fordi der er, det holder vi for os selv. Må man synge det program her? Ja, det må man. Tænk, hvis Limfjordens vande gylden snaps var, ja, så ville jeg gerne være ål. Bare ligge der på bunden og få gylden snaps i munden. Bare ligge der på bunden og sige skål. Og vi har ikke engang øvet det. Nej. Sådan, far. Sådan. Velbekommen. Opskriften står her nedenunder. Der er ikke meget opskrift i det, men gå lidt frem efter det, I har set i videoen. Hvis I ser det her, så har I også set resten. Og husk så lige at abonnere på min side herinde. Og giv mig et like. Giv os en kommentar, hvis I synes, det her det er lækker mad. Vi synes i hvert fald, det er lækker mad. Og så inde på Facebook, der finder du Flemmings Lækkerier. Nu er det bare tilbage at sige velbekommen til os. Og til de andre, der er med her. Og til jer derude, rigtig god arbejdsløst. Bare ved at være sulten. Er også sulten.